Jeg gør en forskel, fordi jeg hjælper andre mennesker med at få en nemmere hverdag. Jeg hedder Thea Trahal Johansen. Jeg er uddannet teknoantropolog fra Aalborg Universitet, og så er jeg produktanalytiker hos Vela. Vores projekt der starter med en kortlægning af, hvem er brugeren, og hvad er det for nogle mennesker omkring brugeren. For ligesom at få et indblik i, hvad er det for nogle redskaber, hvad er det for nogle undersøgelsesmetoder, jeg skal anvende for at få indhentet den viden, vi har brug for. En anden metode det kunne også være at bruge workshops for ligesom at inddrage mennesker i den kreative proces og udviklingen af vores stole. Som teknoantropolog gør jeg en forskel ved at indhente den nødvendige viden, der skal til, for at vi sammen med Product Engineer kan skabe en stol med de bedste forudsætninger for, at mennesker kan leve et aktivt liv. Det kunne være for nylig, hvor jeg er ude at besøge en kvinde med en neurologisk sygdom. Hun har et større sædebehov end de fleste, og har derfor også brug for et sæde, der giver hende en trykaflastende effekt. På baggrund af hendes feedback tog jeg tilbage til udviklingsafdelingen, og sammen skulle vi så skabe det her sæde, som kunne leve op til hendes behov og hjælpe med at skabe en bedre hverdag for hende. Teknoantropologi har givet mig muligheden for at fordybe mig i mit felt og samtidig bevare den her brugerkontakt, som jeg er rigtig glad for. Du skal læse teknoantropologi på Aalborg Universitet, hvis du er nysgerrig på mennesker og brænder for kreative udviklingsprocesser.